Goddag, jeg hedder Frank, og jeg er fra firmaet HMN. Jeg vil gerne præsentere jer for vores fritstående toiletforhøjer, model Frik. Vi har Frikken i tre forskellige varianter. En standard, som er 44 cm mellem armlænene. En bred, som er 52 cm. Og så en til 200 kg, som er 61 cm mellem armlænene. Den store herovre til 200 kg, og de andre er til 140 kg. Så man kan sige, at forskellen mellem de her to, det er kun bredden imellem armlænene. Men da man ofte oplever, at borgere, som måske vejer under 140 kg, ikke kan være i en standard fristående toilet for højre, så har vi så også i en bredere version. Fælles for dem alle sammen er, at de er lavet i rustfrit stål, så de holder rigtig længe. Der er låg med til side. Og man kan selvfølgelig klappe det op, hvis man skal ned og rengøre toilettet, hvis den står hen over toilet. Hvis vi lige tænker på, hvorfor har vi en fritstående toiletforhøjer, så er det til dels, at den kan forhøje toiletsædet hen over et toilet. Så hvis man har svært ved at komme op og ned af toilettet, så kan man sætte en fritstående toiletforhøjer henover og få hjælp til det. Den kan jo også bruges ved siden af sengen, hvis man om natten for eksempel har svært ved at nå at komme ud på toilettet, så kan man have en spand i, og så kan man bruge den der i stedet for. De kan selvfølgelig højdejusteres ved hjælp af klips, så man skal ikke bruge værktøj. Teleskopbenene på standarden og på den brede her, det er lavet i aluminium, og der er 8 forskellige højdemuligheder i den. Når vi går over til den til 200 kg, så for at den kan holde til den større brugervægt, så laver vi teleskopbenet i rustfrit stål, og der er 5 indstillingsmuligheder. Samtidig har vi gjort det, at vi på dupskoen, der har vi lagt en metalskive ned i bunden af dupskoen, som sikrer, at røret til skobenet ikke går ned igennem dupskoen. Man kan skråtstille toiletforhøjeren, det vil sige, hvis man har brug for, at den er en lille smule skrå i sædepositionen, så kan man stille det bagerste ben et hul højere end det forreste ben, så man får en lidt skråtstillet position. Og det gælder for alle tre toiletforhøjere. Når man køber dem, så vil de blive leveret uden stænkskærm eller spand, så man skal huske at vælge, om man vil have det ene eller det andet. Som altid kan I finde meget mere information på vores hjemmeside. Tak fordi I kiggede med.